Vi skal se lidt på, hvad der sker, når man differentierer kvadratrodsfunktionen. Så jeg har tyvstartet lidt og skrevet sætningen op. Så kvadratrodsfunktionen, kvadratrod x, og bare for at have et navn, så kalder jeg den f her, er differentiabel i intervallet fra 0 til uendelig med den afledede funktion f mærke x lige med 1 over 2 kvadratrod x. Og det første, vi lige kan bemærke, det er, at vi kun kan differentiere f eller kvadratroden i punkter, så hvor x0 er positiv. Fordi hvis vi nu tager et x0 her, der er positiv, så kan vi se op på grafen, hvis vi zoomer ind her, så vil vi få noget, der ligner en linje. Og det betyder, at funktionen kvadratrod x her er differentiabel her. Hvis vi nu prøver at zoome ind her, lige præcis ved 0, og vi kan godt tage kvadratroden af 0, fordi 0 gange 0 er jo 0. Men hvis vi nu zoomede ind her, hvis x0 var 0, så kunne vi se, at til højre for 0, der ligner grafen en linje, men til venstre for, der mangler den jo. Så grafen her, hvis vi zoomer ind ved x0 lige med 0, så vil vi kun få en halv linje. Så derfor er den ikke differentiabel i 0, men den er altså differentiabel for alle positive x0. Godt. Det første, jeg lige vil skrive op, det er den korte version af sætningen. Og jeg skal lige have noget at skrive med her. Sådan der. Så den korte version af sætningen siger, at hvis vi tager kvadratrod x og differentierer, så får vi den afledede funktion 1 over 2 kvadratrod x. Så det er, hvis man skal lære den udenad, så er det nok den her version, der er god at huske på. Godt. Vi skal prøve at kigge på beviset, men inden vi kan gå i gang med beviset, så er der lige to ting, vi lige skal have på plads. Og den første ting, det er en regneregel, som handler om, hvad der sker, når man trækker to kvadratrødder fra hinanden. Fordi det her med at trække to kvadratrødder fra hinanden, det dukker op i beviset. Og når man har sådan en difference af to kvadratrødder, så har man en regneregel, som siger noget om, der skulle have stået kvadratroden af der. Så vi har en lille regneregel her, som siger, hvad der sker, hvis vi tager differencen mellem to kvadratrødder, og så laver produktet med summen af kvadratrødderne. Og det vi kan se, det er, at vi har kvadratrod A, kvadratrod B, kvadratrod A, kvadrat B. Så de samme tal, vi har, de to samme tals difference gange de samme to tals sum. Så derfor kan vi bruge tredje kvadratsætning. Så vi tager den første her i enden, sådan der, minus det andet tal i enden. Og så har vi kvadratrodene A sat i anden. Det giver A, og kvadratrod B sat i anden giver B. Så det er sådan en lille regneregel, som vi skal bruge i beviset. Den anden ting, det er, at vi får brug for at vide, at kvadratrodsfunktionen er kontinuert. Så f af x er lige med kvadratrod x er kontinuert, og det er den i alle punkter x0, hvor x0 er positiv. Og hvad er det egentlig, det betyder? Jamen, definitionen siger, at hvis vi kigger på funktionsværdien i et nabopunkt, funktionsværdien tæt ved x0, så vil den funktionsværdi nærme sig funktionsværdien i x0, når h går mod 0. Og det betyder så, når vi nu indsætter, at det er kvadratrodsfunktionen, vi arbejder med, så er kvadratroden x0 plus h, altså kvadratroden i et nabopunkt, den nærmer sig kvadratroden i vores punkt, når h går med 0, så det vil sige, når nabopunktet nærmer sig vores punkt x0. Så det er simpelthen bare definitionen af, hvad det betyder, at kvadratrodsfunktionen er kontinuert. Godt, nu er vi klar til at bevise, at den her sætning heroppe er rigtigt. Og sætningen handler jo om alle punkter her, der ligger i fra 0 til 1, altså alle positive x0. Så vi tager altså bare et af dem. Så vi siger her, lad x0 være givet. Og det skulle så være større 0. Sådan der. Så lad os bare lige få tegnet sådan et punkt på her. Så vi har et x0 her. Og vores opgave er nu at vise, at kvadratrodsfunktionen er differentiabel. Og det betyder altså, at grafen heroppe, den har rent faktisk en tangent. Og hvordan gør vi? Jo, vi går i gang med tretrinsreglen. Så i trin 1 i tretrinsreglen, der skal man kigge på
tilvæksten i funktionsværdi. Så vi skal tage funktionsværdien i nabopunktet og trække funktionsværdien i punktet fra. Så hvordan ser det ud op på vores graf her? Så vi har her det punkt, vi er interesseret i. Det ligger her. Så har vi et nabopunkt på grafen. Og det vil altså sige her, at vi er gået en lille smule til højre for, i hvert fald på vores tegning. H kunne også godt være negativ, så lå x0 til venstre. Så det vil sige, at vi har en x-tilvækst her, der er h. Og i trin 1, så er det ikke x-tilvæksten, men y-tilvæksten, vi skal kigge på. Så vi skal lige have fundet ud af her, hvad y-værdien er her. Det var jo så f af x0. Og y-værdien her i nabopunktet, sådan der. Det var f af x0 plus h. Og det vil så sige her, at y-tilvæksten, den får vi ved at trække de der to fra hinanden. Sådan der. Og det her, det er jo simpelthen den generelle måde at skrive op på. Her har vi ikke brugt, hvad det er for en funktion. Så vi skal lige have skrevet op her, at det er kvadratrodsfunktionen, det handler om. Sådan der. Så det er simpelthen trin 1 i tretrinsreglen. Så skal vi have fat i trin 2. Og i trin 2, der skal vi dele vores funktionstilvækst med tilvæksten i x. Og vores funktionstilvækst, den regner vi ud i trin 1, så den kan vi bare kopiere her, sådan der. Og så skal vi dividere med funktionstilvæksten, eller med x-tilvæksten, og x-tilvæksten, det var jo h. Sådan der. Så er vi mere eller mindre klar til trin 3. Og i trin 3, der skal man jo tage differenskoefficienten, eller sekanthældningen. Det vi har regnet ud i to her, det er simpelthen hældningen for den sekant, der går mellem de to punkter her. Og den har vi jo regnet ud. Den hedder x0 plus h minus kvadraten x0 divideret med h. Og i trin 3, der er det, man ser, hvad sker der her, når nabopunktet den går mod det punkt, vi er interesseret i. Sådan der, og det punkt der, det går den her vej her. Så spørgsmålet er, at de her sekanthældninger her, når vi flytter på punktet, går de mod en bestemt hældning? Hvis ja, så er funktionen differentiabel. Men hvad sker der her, hvis h går mod 0? Jamen altså vores nævner her, den går jo mod 0. Hvad sker der med tælleren? Jamen kvadratroden af x0 plus h, når h går mod 0. Jamen vi vidste jo, at kvadratrodsfunktionen var kontinueret, så derfor vil den her kvadratrod her, den vil gå mod kvadratroden af x0. Den anden her, vi har her, det er jo, den afhænger slet ikke af h, så den går også mod kvadratroden af x0. Så det vil sige, når vi trækker de to ting fra hinanden her, så går det mod 0. Så vi har altså både at tæller og nævner går mod 0. Og i den situation, så kan man ikke vide, hvad grænseværdien er, fordi hvis man har et brøk, hvor både tæller og nævner går mod 0, så er der mange forskellige muligheder. Det kan være en grænseværdi, og det kan være alle mulige forskellige grænseværdier. Så på grundlag af den her opskrivning, der kan vi ikke se, hvad grænseværdien skal være. Så vi er nødt til at lave en omskrivning. Og så er det, vi kommer i tanke om, at vi har en regneregel, som involverer differensen af to kvadratrødder. Den vil vi bruge. Og lad os prøve at se. Vi får her, vi har startet med at have vores differens her, sådan der. Og når vi så skal bruge den her regel, så forlænger vi simpelthen både i tæller og nævner med de samme to kvadratrødders sum. Så jeg ganger altså i tælleren her med de to kvadratrødders sum. Og når jeg så har gange heroppe i tælleren, skal jeg også gange i nævneren med det samme. Sådan der. Og jeg har stadigvæk mit h til at stå. Nu sker der så det, at vi kan bruge vores regneregel her. Så de der to gange sammen, det giver simpelthen bare x0 plus h minus x0 divideret med, og så har vi den samme nævner en gang til her. Kvadratrod x0 plus h plus kvadratrod x0. Hvad står der så her? Jamen, vi kan da i hvert fald sige, at der står x0 der og minus x0 der, så den der går ud med den der. Så har vi her i tælleren, der har vi et h, og h det er jo sådan set det samme som h gange 1. Så jeg kan sige her, at hvis jeg først ganger med h her i tælleren, og så bagefter dividerer med et h i nævneren, så går de simpelthen ud med hinanden. Og det betyder så, at vi har følgende
udtryk for vores differenskvotient. Sådan der. Og den her, den er meget bedre, når vi skal se på, hvad der sker, når h går med 0. Fordi vi kan se her i tælleren her, det er jo konstant 1. Så den går mod 1. Så nu har vi ikke længere problemer med, at både tæller og nævne går mod 0. Så hvad går det her mod? Ja, tælleren den går mod 1, når h går mod 0. Og kvadratet x0 her, den afhænger ikke af h, så den går med x0. Kvadratet af x0 plus h, jamen vi vidste jo, at kvadratet var konstant i x0, så den går mod kvadratet af x0. Og når vi har en sum, hvis vi har en grænseværdi for hvert led, så går summen mod summen af grænseværdierne, så den ser sådan der ud. Så nu har vi 1 divideret med kvadratet x0 plus kvadratet x0, og det vil sige, at nu kan vi slå det der sammen, og så siger det 1 over 2 kvadratrod x0. Så vores konklusion den bliver altså, at vores funktion f eller kvadratrods x er differentiabel i x0. Og vi har undgivet også regnet ud, ja, og det, den er differentiabel i x0, fordi der findes en grænseværdi, og vi har undgivet fundet ud af, hvad grænseværdien er. Og grænseværdien kalder vi jo differentialkoefficient, så det er med differentialkoefficienten 1 over 2 kvadratrod x0. Så nu har vi altså behandlet lige præcis det her ene punkt x0, og nu er der ikke noget specielt ved det her x0. Det eneste, vi brugte her, det var, at x0 her var positiv. Så det gælder altså for alle x0 i det her interval her fra 0 til uendelig. Og det betyder så, at vi kan skrive det op her med funktionsproduktion, så funktionen er differentiabel, og den afledede funktion er så 1 over 2 kvadratrod x. Hvor kom ideen så fra med, at vi bare kunne gange med det her? Jamen altså vores problemer, det var, at vores oprindelige her, det var, at både tæller og nævner gik mod 0. Så her, der har trækket vi to størrelser, der er cirka lige store fra hinanden, og det går mod 0. Så det er for at slippe af med det her med, at vi trækker to ting fra hinanden, at vi så ganger her, og så får vi lige pludselig et ettal her. Så har vi ikke længere problemet med, at der er to ting, der kommer 0. Det var derfor, at vores bevis det virkede.